Hvad, så synes jeg bare, at man skal bare lade være med at kommentere sådan noget. Det er bare en dum noget at kommentere på. Hej sammen og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til at lave et længeventet fødselsdagshaul, fordi jeg har jo haft fødselsdag. Det havde jeg den 1. september, hvis der ikke var nogen af det, hvis det... Det er ikke så lang tid siden, så... Ja, jeg har holdt fødselsdag for min familie. Ja, selvfølgelig vil jeg lave et fødselsdagshaul. Ja, så jeg kommer egentlig bare til at vise alle de gaver, jeg har fået og sådan noget. Så jeg synes egentlig bare, at vi skal tage at komme i gang med den her video. Så hvis vi starter med det, som jeg har fået af mine veninder og sådan noget, så holdt jeg sådan en venindefødselsdag herhjemme ved mig selv. Og ja, så kom mine veninder selvfølgelig. Allerførst så fik jeg faktisk sådan nogle lakkerol af dem, men dem har jeg selvfølgelig spist. Og så fik jeg et cover, men det ved jeg desværre ikke, hvor jeg er henne. Så ja, jeg har kun lige sådan fire gaver sådan at vise, som jeg har fået af dem. Men først, der har jeg så fået de her to shampoo og balsam. Og dem vil jeg have i meget lang tid, fordi jeg synes, de dufter sindssygt godt. Og, altså shampoo med olie. Duft. Det er jo bare mega nice, synes jeg, så derfor så ønskede jeg mig dem her af dem, så dem er jeg mega glad for. Ja, og det er dem her fra L'Oréal Paris. Dem er jeg mega glad for, og jeg har brugt dem rigtig meget, så det er bare mega fedt at få sådan noget her. Shampoo. Og noget af det, som jeg også har ønsket mig rigtig, rigtig meget af dem, det er sådan nogle kort her. Det er mega åndssvagt på en eller anden måde, men jeg synes bare, det er mega nice sådan at have sådan nogle store kort her også. Altså, de er lige så store som min hånd, så det var ret nice jo. Så dem har jeg også ønsket mig, fordi jeg synes bare, det var sådan lidt sjovt at have og sådan noget. Og sådan, hvis man lige har nogle veninder på besøg eller sådan noget, så kan man lige spille det. Og prøv lige at se, hvor store de er. De er altså mega store, dem her. Så det var jeg mega glad for. Ja, dem er jeg sindssygt glad for, dem her. Så er min anden veninde, der hun betalte selv for sin gave. Der var tre piger, hvor jeg fik alt det her. Men så min anden veninde, hun købte sådan noget bare sådan sig selv. Og der købte hun et Matas-kort til mig, og det blev jeg rigtig glad for. Fordi det kan man jo altid bruge. Man kan altid bruge et Matas-gavekort, eller man kan generelt også bare altid bruge gavekort. Så ja, det er jeg mega glad for. Jeg vil også lige vise, hvad jeg sådan har købt for nogle af pengene. Og der har jeg blandt andet købt den her Orchi-shampoo, fordi at jeg havde en balsam i forvejen, og så manglede jeg bare en shampoo. Så det var mega oplagt lige at få sådan et Matas-kort her. Det var mega dejligt. Så ja, der købte jeg en Orchi-shampoo, og det er den med, jeg tror vist, det er den med tyggegummi-duft eller sådan noget. Ja, den har jeg brugt rigtig meget også, så ja. Det har jeg i hvert fald brugt nogle af pengene på, og nu er der sådan 63 kroner tilbage på, så jeg har i hvert fald lige mange penge tilbage stadigvæk. Og det sidste, jeg har fået af en af mine veninder, det er så Sonja. Hende kender I nok godt. Hold op, ja. Hun er godt nok med i mange af mine videoer lige her for tiden. Men hun havde fødselsdag i juli måned. Juni. Jeg kan ikke huske, om det er juli eller juni. Men aftalte vi, at sådan på vejen sådan til min fødselsdag, så skulle vi så i byen og så købe gaver til hinanden. Og ja, det er så meget lang tid siden nu. Fik jeg sådan nogle bukser her. Jeg ved ikke, sådan, vi har nok set dem sådan, hvad hedder det, i en lookbook eller et eller andet, men hold da op. Ja, dem har jeg fået af hende, og dem er mega glade for. Det er sådan meget løse nogen. Og så er der sådan en lyserød streg her. Jeg synes, jeg er glad for dem. Og ja, dem ønsker jeg mig af hende, som jeg er mega glad for. Så ja, dem er jeg sindssygt glad for. Så går vi videre til det, som jeg har fået af mine forældre og sådan noget, og min bror og sådan noget. Så ja. And the first I have... Okay, det første, jeg har fået af mine forældre, det er sådan en lyskasse her. Ja, den har jeg nok aldrig set, eller det har jeg måske. Men ja, det er sådan en lyskasse, kalder jeg den, fordi at den lyser sjovt nok. Ja, og så kan man så skrive sådan noget her i. Jeg har så bare skrevet you and me, og så hvis man trykker her ved siden af, så kan den så lys. Ej, det var løgn, at batterierne er gået ud. Okay, der er lidt lys tilbage, men ja, jeg synes bare, det var mega smart og sådan noget. Og sådan gode pynteting. Så ja, den ønskede jeg mig, og den er jeg mega glad for. Så ja. Det næste, jeg har fået, som jeg også ønsker mig, jeg har faktisk ønsket mig alle de her gaver, så ja, det er også det, min fødselsdag, det man ønsker sig, det får man jo, måske. Men ja, jeg har fået sådan et Will Technique-sæt her, jeg er så mega glad for det, fordi ja, jeg går meget op i mine øjenbryn og sådan noget, så det kunne godt være sådan lidt sejere måske, sådan at have sådan lidt mere professionelt-agtigt. Så jeg ønsker mig sådan sådan et sæt her, og der er både en spoolie, der er en helt normal øjenbryn-bil, pensel, og så er der sådan en lille svamp, og så er der sådan to pincetter, der er sådan en her, der er mega spids, og så er der sådan en her, der er bare sådan en normal pincet. Og det har jeg ønsket mig rigtig meget, det her, så det er jeg bare mega glad for, at jeg har fået. Så det er jo bare mega dejligt, fordi man ønsker sig. Og så får man så også en lille taske med, det er også bare mega sødt. Så ja, det er jeg mega glad for.
Så har jeg også fået en parfume, som jeg har ønsket mig. Den her, den er fra The Body Shop. Det er den, der hedder Shea. Den med Shea duft. Og jeg synes, det er sådan, det er sådan, minder lidt om en mandeduft. Og jeg kan rigtig godt lide sådan en duft. Det tror jeg, alle piger kan. Og så er det også bare fedt, at man kan få en, der minder lidt om en mandeparfume. Og det gør den her. Og det synes jeg bare, det er sådan, var mega nice. Sådan, ja. Og jeg synes bare, indpakningen, den er mega, mega fin. Og sådan 100 kroner for sådan en her, det er så bare mega billigt. Og man får altså 100 ml. Så ja, det er så mega billigt. Og ja, de kan helt klart anbefales. De dufter ikke sådan for kraftigt. De er sådan lige tilpas. Så jeg kan rigtig godt lide de her parfumer. Jeg har allerede brugt sådan ret meget. Og ja, den her, den kan virkelig anbefales. Den er virkelig, virkelig god. Så ja, den er jeg mega, mega glad for. Så har jeg også fået et par smykker. En af smykkerne, det er den her fra Pernille Kordyland. Den er vist købt i Bane, mener jeg nok. Ja. Men ja, det er bare sådan et lille smykke her, som jeg ønskede mig. Og det er sådan en sommerfugl derpå. Oh my gosh, hvor er den bare fin. Der vil lige sådan komme i close-up, så I selvfølgelig også lige kan se det og sådan noget. Ja, den kan virkelig pimpe et outfit op og sådan noget, bare lige sådan en lille detalje. Så den er jeg mega glad for. Og så den guld, man kan også få den i sølv og alt sådan noget, så det er jo bare mega fedt, der ligesom er andre varianter. Så den er jeg mega glad for, den her. Et andet smykke, jeg har fået, det er også en lille ring, og den er ikke fra Henrik Øresnes. Den er godt nok fra Føtex af. Men jeg tænkte bare lige, at jeg ville lægge den i en æske, så den ligesom ikke blev væk. Men det er den her marguerite. Jeg kan rigtig gerne have sådan en original en eller sådan noget. Men jeg ved bare, hvor dyre de egentlig er. De koster sådan hvad? 1.000 kroner eller sådan noget for sådan en ring. Og hvis jeg har sådan noget dyrt sådan på mig, så er jeg så virkelig, virkelig bange for sådan at tabe den eller et eller andet. Så derfor så er det altså fint med mig bare lige at have sådan en kopi, eller hvad man siger. Og den her, den købte i Føtex smykkeafdeling, og ja... De folkevand, den er allerede blevet rusten, ja. Det er ikke lige så godt, og hvis jeg har den på, så kan jeg godt blive blå her rundt omkring, fordi at det sådan smitter det her. Men jeg synes, den er fin. Altså, jeg kan rigtig godt lide den, og det ligner en dyr ring. Så jeg er mega glad for den her også. Noget af det, som jeg nok er sådan måske allermest glad for, at jeg har fået, men selvfølgelig jeg er glad for alle mine gaver, men det her er nok bare en af dem, jeg måske har ønsket mig allermest, eller hvad man siger. Og det er sådan en hæhånd her. Jeg ved ikke, hvor lang tid jeg har ønsket mig den her, i et år nu eller sådan noget. Jeg har ønsket mig den her i mega lang tid, og så fik jeg den. Det var mega fedt og sådan, ja. Yeah. Og så synes jeg bare, det er sådan, nu har jeg jo ønsket mig nogle smykker og sådan noget, så... Nu kunne jeg måske finde et eller andet, der kunne hænge der på. Og der tænkte jeg, at den her kunne, der kunne der sagtens hænge smykker og sådan noget på. Og så er den jo også bare mega fin pynteting. Altså, wow. Ja, det er bare en helt normal hånd. Så er den egentlig bare mega retro-inspireret-agtigt. Så det var bare mega fedt. Ja, og den står lige her i min Venus-kamp. Så ja, det var bare mega fedt. Den er jeg mega glad for. Og den kan købes inde i Bane eller sådan noget. Så ja. Det sidste, jeg har fået mine forældre, det er noget undertøj. Ja, det tænker jeg bare at vise, fordi det er jo bare undertøj. Det er jo lige så normalt som alt andet, synes jeg i hvert fald. Men jeg har ønsket mig den her top her fra, hvad hedder det, Bjørn Borg, er det vist. Og altså, da jeg ønskede mig det, så tænkte jeg sådan, er Bjørn Borg egentlig ikke noget drenge? Men åbenbart, så kunne man også få det til piger, så det er også bare mega fedt. Og det er bare sådan en BH, er det jo. Sådan, ja, og den kan jeg rigtig godt lige sådan sove med. Eller så kan jeg også rigtig godt lige bruge den til, når jeg dyrker sport eller sådan noget. Så ja, og der tilføjer også lige nogle underhejser med. De ser bare sådan her helt normale underbukser, eller trusser, eller hvad man vil kalde det. Der var faktisk en video, jeg lavede, jeg tror faktisk også, det var mit fødselsdagshaul sidste år. Der var der en, der kommenterede på, at hun ikke kunne lide ordet, når jeg siger trusser. Men det var sådan, altså, det er jo bare ordet for det. Altså, det er der jo ikke noget, jeg lavede om på. Altså, ja, jeg kunne sagtens kalde det underbukser og sådan noget, men jeg synes bare, underbukser, det er mest sådan til mænd og sådan noget. Og så piger, det trusser. Men altså, jeg kalder det her trusser, og så må man selv synes, hvad man synes om det. Jeg synes, det her, det kaldes trusser, og hvis der er nogen, der har en dårlig bemærkning om det, så synes jeg bare, at man skal bare lade være med at kommentere sådan noget. Det er bare en dum måde at kommentere på. Okay, og så tænker jeg nok sådan, okay, Sille, hvor er alle de andre gaver fra dine fætter og dine kusiner og alt sådan noget? Og ja, dem har jeg kun ønsket mig penge af, fordi at, så vil jeg spare op til nogle sko. Og det er nok det, som jeg er allermest glad for i hele den her video. Ja, det kan jeg jo ikke skjule. Selvfølgelig er jeg glad for alle mine gaver, men dem her, wow. Dem har jeg bare ønsket mig i lang tid, og så nu der har jeg endelig fået råd til dem. Og så er jeg så kommet dertil, hvor jeg har købt dem. Så ja, det er de her sko. Nogle Air Max 97. Ja, jeg kan rigtig gerne have de der, hvad hedder de, Silver Bullet. Men de er udsolgt over det hele, så derfor så kan jeg ikke få dem. Men jeg fandt dem her på Zalando, og jeg synes egentlig, de var meget fine. De er meget fine. Jeg er rigtig, rigtig glad for dem. Ja, de er meget beskidte lige nu, men altså ja, det kan jo ikke beskrives, hvor glad jeg er for dem. Og det, hvis I følger mig på Snapchat og Instagram og sådan noget, så ved jeg, at jeg har postet rigtig meget med dem og sådan noget.
Så ja, jeg er mega glad for dem. Det kan slet ikke beskrives. Så det er jo bare mega dejligt at få nogle nye sko. Det er ikke så tit, jeg køber sko, så ja. Og det er heller ikke så tit, jeg køber så dyre sko som dem her. Så ja, det var jeg mega, mega glad for. Men ja, jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video og sådan noget. Ja. Og ja, så husk selvfølgelig at følge min Snapchat, fordi at wow, man, jeg vil bare så gerne have sådan at have nogle masse friends on the Snapchat. Så at jeg kan lave Snapchats, Q&A's og sådan noget. Men det kan jeg selvfølgelig kun, hvis at jeg får flere til og sådan noget. Så det ville være mega dejligt, hvis I gad at følge den, eller appen, eller hvad man nu siger. Den vil selvfølgelig stå på skærmen, så ja. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og at I fik en inspiration til måske, hvad I kan ønske jer i fødselsdagsgave, hvis I snart har fødselsdag, eller hvis I... Ja, så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!